Velkommen til englekorttrækningen på 3 kort. Sættet det er fra den daglige vejledning fra din engle, som er Doreen Virtues englekortsamling, hvor hun har et sæt, der hedder daglig vejledning fra englene. Jeg glæder mig til at vise dig de her kort, der er dukket frem fra de 3 kort, der har ligget med bagsiden opad, 1, 2 og 3. Og vi kigger lidt nærmere på den her englemagi, der befinder sig lige præcis bag de her 3 kort. Når man arbejder med englemagi og vibrationer og det at modtage svar fra sin engle og fra sin intuition og fra det indre i det hele taget, så er det vigtigt, at man lærer at lytte indad til. Det gør du ved, at du lige tager 5-10 dybe vejrtrækninger ind og ud om morgenen og om aftenen lige inden du går i seng og lige inden du står op. Så begynder du bare at registrere de tanker, der ligesom flyder ind og ud af dit sind. Så du begynder at opdage, at der er et helt flow indefra og ud. Når du så begynder at registrere, at der faktisk kommer ting inde fra dig af, så kan du også blive bedre til at bemærke, når du begynder at stille systematiske spørgsmål til englene og til vibrationerne opad til universet, og så vil du også hurtigere høre de svar, som kommer. Det er altså en kunst at lære at lytte indad til og leve sit liv indefra og ud. Og det bliver du også hurtigt rigtig god til, når du begynder at øve dig. Kortene her. Hvilket taler allermest til dig? Hvis ikke du allerede har valgt, mens de lå på siden, så kan du bare vælge et lige nu. Hvilken energi, hvilket tal taler allermest til dig lige nu? 1, 2 eller 3. Bare vælg det, der umiddelbart falder dig ind. Du behøver ikke at reflektere eller tænke særlig meget over det. Når vi generelt begynder at tænke meget over tingene, så er det dit ego, der begynder at diskutere, er det nu bedre at vælge nummer 1, og hvis jeg nu ikke har valgt nummer 1, er det så nummer 3, og det er i virkeligheden bedre valg, det der ligger nummer 1 osv. Så den her tvivl og frygtning kommer til udtryk på mange måder. Det du kan bruge sådan nogle svar til, bare det at du sidder og har sådan en indre diskussion med dig selv, der kan du igen bruge det til at kigge ind af. Gud ja, gør jeg egentlig det i mange andre situationer? Har den her indre diskussion tvivl på mig selv, tvivl på min umiddelbare valg osv. Det er også en måde at lære at lytte ind af. Vi kigger nærmere på kortene, og de er vendt her, og der har vi de 3 kort. Nummer 1, 2 og 3. Det første det er hjertechakraet, nummer 2 det er livsformålet, og nummer 3 det er simpelthen loven om tiltrækning, som er den her altomfattende lov, som er omkring os hele tiden, og hele tiden er i værk. Når man snakker om love på den måde, universelle love, så er det jo nogen, som hele tiden virker. Det er ikke nogen, man sådan på den måde kan afstå fra. Vi kigger lidt nærmere på hver enkelt kort. Hjertechakraet. Kærlighed er sagens kerne på det her kort og i den her vibration. Og dit hjerte, det er centret i den fysiske krop, det sidder midt i dig. Og det opfanger kærlighed, det her hjertechakra. Og det er for dig, som gerne vil elske og blive elsket med et åbent hjerte. Og du er også parat til det med et fuldkommen beskyttelse og vejledning fra englene. Vi kigger lidt nærmere på betydningen. Hjertechakraet. Her er kærligheden selve kernen, sagens kerne. Dit hjerte er centret i den fysiske krop, og det er bedst til at opfange kærlighed. Det vil sige, det sidder midt i kroppen på dig, og opfanger og suger kærlighed til sig, og udstråler også kærlighed udad til. Det er sikkert for dig at elske og blive elsket med et åbent hjerte. Da vi står parate med fuldkommen beskyttelse og vejledning fra englene, har englene givet dig det her kort, fordi svaret på dit spørgsmål hviler i dit hjerte. Igen, spørg indad. Jo mere du åbner dit hjerte, og jo mere kærlighed og glæde og fred vil du føle. Du kan åbne dit hjertechakra ved at bede englene om at sende deres healende energi, ved at visualisere dit hjerte omgivet af rosa lys. Ved at dufte til lyserøde roser, ved at holde eller bære nogle rosa kvarts, det er krystaller. De fås i alle varianter af størrelser. Du kan bære dem på dig ved at fokusere på kærlighed samtidig, så sætter du energien i krystallerne i gang. Send lys og kærlighed til dit hjertechakra, det sidder midt i kroppen, i brystet, og pas godt på dit helbred gennem sund kost og motion. Der er yderligere en betydning af det her kort. Det er en afdød fra den anden side, der siger hej, jeg elsker dig, og sender dig nogle kærlige tanker. Der er altså nogen på den anden side, der også tænker på dig og sender dig kærlighed. Fokuser på at have
hjertelige samtaler det næste stykke tid. Det var det første kort, og måske var det lige præcis det, du havde valgt. Så har vi nummer 2, som er det her livsformål. Livsformålet, det er selve vores formål med at være til. Formålet med livet, og det er at tjene på en måde, der bringer dig glæde til dig selv og andre. Du behøver ikke at bekymre dig om at finde dit livsformål. Fokuser i stedet på at tjene et formål, og så vil formålet tjene sig selv og tjene dig. Vi kigger lidt nærmere på, hvad det egentlig handler om, det her kort. Formålet med livet er at tjene. Det skal være noget, der bringer dig glæde til dig selv og andre, og du behøver ikke at bekymre dig om det, som sagt. Fokuser på at tjene et formål. Det vil sige, hvad er det for et formål, du kan tjene og byde ind med, så vil formålet tjene dig. Kortet kommer som en påmindelse om, at du ikke behøver at tænke på, hvordan du tjener penge på en meningsfyldt karriere. Tænk ikke på at forlade eller begynde på jobs eller erhverv. Følg i stedet den vej, hvor dine naturlige evner ligger og guider dig hen og bringer dig glæde og lykke for dig selv og for andre. Dit livs formål behøver ikke at blive fastlagt eller være præcist. Det er en proces, det er ikke en kategori. Giv dine bekymringer væk til englene. Send dem op i lyset. Og send bekymringerne op om penge eller karriere, hvis du bekymrer dig om det. Du er på rette vej til dit formål. Fokuser på et enkelt skridt ad gangen og giv frygten til englene. Det du laver lige nu er også en del af dit livsformål. Du er godt på vej. Vi kigger lidt nærmere på loven om tiltrækning også. Det her kort, det er jo sådan en altomfattende lov, som er omkring os og virker uanset hvad vi gør, hvad vi tænker og hvert skridt vi tager, så sætter vi den i spil. Derfor er det godt at lære, hvordan man bruger den helt bevidst. Enhver tanke er en investering, der øjeblikkeligt udløser en rente, så invester klogt. Det er en lidt forretningsmæssig måde at udtrykke sig på. Men du har jo magten over dine tanker. Vi føler det måske ikke altid sådan, men det har vi. For at komme i samklang med de her tanker, som er mere positive måske end det du går og tænker lige nu, eller mere i samspil med det du gerne vil skabe, så kan du indstille dine energier til en højere frekvens. Enhver tanke er som sagt en investering, der udløser en rente. Så invester dem klogt. Og det vil sige, vi har jo tanker hele tiden. Og det er ikke alle tanker, vi når at blive lige bevidste om. Fordi tanker i vores sind, de kører utrolig hurtigt og passerer lynhurtigt igennem vores sind. Men de ting, vi kommer til at fokusere på, de kommer til at manifestere sig relativt hurtigt. Englene har givet dig kortet som en påmindelse om, at loven om tiltrækning kan hjælpe dig med at forbedre din situation. Og spørg til, ja, har du beklagelser, bekymringer? Eller tiltrækker du bare mere af det samme, flere bekymringer, så løft dine tanker op på et højere plan. Det vil sige, ændre dem til noget mere positivt. Når du hæver dine tanker mere positivt til en højere vibration, så tiltrækker du også mere af det, du ønsker dig. Det hjælper altså ikke at gå og brokke sig over eller beklage sig over de ting, man ikke har. Forestil dig flere gange om dagen, at situationen, du er i lige nu, den er løst. Det vil sige, hvis du har nogle vanskeligheder, så forestil dig, at den allerede er løst. Når du forestiller dig, at det allerede er løst, så vil sindet begynde at arbejde med situationen. Det sker måske ikke lige med det samme, men sommetider sker det lige med det samme. Føl taknemmeligheden allerede inden du føler eller oplever, at den er sket, og så vil det allerede være sket i ånden. Det vil sige det første skridt til at skabe fysiske manifestationer, aspekter i livet osv. Tænk på dine ønsker og undgå at bekymre dig om dem. Hæv dig op til et niveau, der svarer til den type person, du ønsker at tiltrække. I takt med din spirituelle energi, så løftes du, og du vil også opdage, at du bliver mindre optaget af de lavere energier og situationer. Det er normalt, og englene kan hjælpe dig med at håndtere de her afslutninger og begyndelser i livet.
Det var de 3 kort for den her uge. Jeg håber, at du fik glæde af at vide lidt mere om, hvad det var, der gemte sig bag de her 3 kort, som du har brugt din energi på i denne her uge. Jeg vil sige tak for nu, og tak fordi du lyttede med.